Over landsoldat i byens midte har i en årrække været fast tilskuer til triathlonstævner i international topklasse, men i år har den dynamiske triathlonklub i Fredericia fået tildelt en konkurrence uden svømning. VM i Duathlon byder nemlig på først 20 km løb, så 120 km cykling, inden der sluttes af med endnu 10 km løb. De danske medaljechancer knytter sig til 39-årige Henrik Svare. Henrik, der er få minutter til start. Hvordan har du det? Ja, det store har det. Jeg glæder mig virkelig til den her dag. Det er dejligt vejr jo, så jeg ser frem til det race her. Hvordan skal konkurrencen forløbe for dit vedkommende, hvis du skal slutte helt i top? Jamen altså, det er om at tænke sig om, fordi der bliver jo en, det er en lang dag, så det er et spørgsmål om at pace sig selv rigtigt. Og tage det roligt og slappe af, og så prøve ellers bare at holde god fart, og lige ved at så køre sig op på cyklen. Det må være lidt af taktikken. Altså det vil sige, at man skal regne med, at du er lidt bagud efter de første omgang løb. Hvis man ser mig i frontgruppen fra start af, så tror jeg ikke, det går godt, så det skal man helst ikke. Henrik Svare var optimistisk, og her omkring 50 deltagere fra hele verden sendt afsted. De første 20 km løbes som 4 omgange på en 5 km lang rundstrækning i Fredericia centrum. Deltagerne er afsted, og selv sagt hård kamp om positionerne fra start. Ja, det er klart, at atleterne er jo klar til at komme afsted, og det kan godt nogle gange være lidt febrilsk i starten, når man bliver givet en albue lidt til højre og lidt til venstre. Ikke? Og så kan man sige, at tit så er der også lidt ekstra gode på, så den første kilometer bliver løbet i højt tempo som regel. Nakata, japaneren, han har taget føringen sådan lige 20 meter foran feltet her. Det er der ikke så meget overraskelse i. Han er en god løber. Men ellers så har vi jo Henrik Svare her, der allerede ret kort efter starten ligger efter de førende og i en lille tremandsgruppe. Jamen det er klart. Altså en eller anden uforklarlig årsag, så er der mange af de andre atleter, som har en eller anden idé om, at de skal løbe enormt stærkt i starten. Og man kan sige, bare sådan et hul, som han har der for eksempel, de virker jo lidt, når man ser det som et rent løb, kan man sige. Ikke? Det kunne også være mere, det kunne være op til et helt minut, hvor der ville være langt længere imellem dem. Men i virkeligheden, så er det jo en meget, meget lang dag, som Henrik også var inde på. Og det vil sige, at et minut på første løbturen er jo ingenting i det store billede. Når man kommer frem længere hen i konkurrencen, så kan det være 4 minutter, vi snakker om meget hurtigt. Fordi folk simpelthen bliver så trætte og måske går kolde. Men ellers feltet her indeholder jo de fleste af favoritterne. Ja, det må man sige. Der er jo de to franskmænd der, Vincent Aldebert og Dominique Duchenne. Så er der Greg Watson, amerikaneren, som han er sådan lidt et åben kort, kan man sige. Han plejer at køre nogle kortere distancer, og jeg ved, han har fuldtidsjob, og derfor træner han også lidt specielt. Så det er klart. Og så har vi Henrik Svare her. Hvis det går rigtig godt, kan man håbe på en medalje. Men det faktum, at han selv regner med at være 3-4 minutter bagud, er det ikke lige overvældende nok i sådan en konkurrence? Jo, det kan man godt sige, men altså, det er jo igen, at tit så i de her konkurrencer, der har de førende, kan man sige, en tendens til at lægge meget hårdt ud i forhold til, hvad vi mener i Danmark er optimalt, kan man sige. Ikke? Og ofte så er det, nu skal de ud på at køre 120 km bagefter. Normalt så løber de måske en lille smule kortere til starten, og så skal de kun køre 60 km. Og det er der måske nogle af dem, som ikke er helt klar over, når de er færdige med første løb der, så har de jo stadigvæk 4 timer foran os tilbage. Ja, en af dem kunne være Mackay her fra Storbritannien. Han er gået foran Nakata, så altså to mænd i front nu, Mackay helt forrest derefter. Nakata og så her den store gruppe med blandt andet de to franskmænd og også et par spanier. Ja, det kan man sige. Der er jo Sergio Rodriguez, som blev europamester her i foråret, og han er tidligere professionel cykelrytter og har virkelig også begyndt at gøre det godt inden for duathlon, ikke? Så det bliver også spændende at se, hvordan han gør det. Jeg ved også ham, Marcel Zamora der, han er også en, som gør det lidt på langt fri, og havde selv fornøjelsen af at give ham nogle tests fra 4-5 uger siden. Her har vi Mackay efter 3 omgange ude på den sidste af de 4 omgange, 5 km i Fredericias centrum. Og Nakata her, man undrer sig lidt over, at han ligger deroppe og bruger kræfter, når han faktisk kunne ligge og lune sig lidt i felt. Ikke, altså det kan man kun sige, det er jo uforståeligt, hvorfor han gør sådan noget. Ikke? Og der er det nogle gange, at folk, når de er i kampen side, kan man sige, så ligger de på hovedgangen med dem, ikke? Fordi det er klart, at man selvom det er på løb, og det foregår med langsom hastighed, så sparer man stadigvæk noget vindmodstand, og det er også psykisk bedre, kan man sige, se Watson der ligger lidt bagved. At man sparer altså noget på både psykisk kræfter og såvel også rent fysisk i vindmodstand ved at ligge nede i gruppen. Men Mackay her, man kan måske også sige, det kunne være hans chance for at markere sig i den her konkurrence. Man kan sige, han er en flot løber. Ja, helt klart, ikke. Der kan man måske snakke lidt om TV-udbrud i et vist omfang. Selvom jeg tror, det er ikke så meget det, de tænker på, men det er mere følelsen af måske at sige, okay, jeg får lov til at føre det her race, ikke? Ja, sådan er det ikke for Henrik Svare. For ham gælder det om at begrænse tabet i den her del af konkurrencen. Han er ude at kæmpe sin helt egen kamp.
Ja, altså det er jo, han gør som de fleste vælger at gøre på lang, ikke? I hvert fald dem, som ligger godt, og han kører sit eget tempo. Og det er uanset, om der er nogen, der ligger med ham eller ej. Og det vil man jo så se senere hen, om det giver pote for ham. Men det siger erfaringen, at det gør det som regel. Nakata, Makai og ja, resten af feltet er altså ude på den sidste omgang. Efter de 20 km løb, der gælder det 120 km cykling. Og Makai er nu på vej op igennem Danmarksgade i Fredericia. Kan så småt skifte zonen forude. Ja, har vi ham faktisk på vej ind. Så kan man sige, nu er det så spændende at se, ikke? Altså, det er jo tit skift, det er jo sådan lidt stressende moment i duatlerne og også i triatlerne, og der sker tit det, når man ser på vej op igennem Danmarksgade der, så løber der sådan lige gennem hovedet, hvad skal der ske nu, ikke? Jeg skal have hjælp, og jeg skal skrue på og så videre. Så det handler simpelthen bare om at have det automatiseret og få det til at køre i en glidende rytme, ikke? Ja, her har vi med Kai. Kom ind i en. Der skal godt med mad i lommen her, kan jeg se. Det er jo imponerende. Det er sådan noget som de andre for eksempel. Hvis man nu skulle spare nogle sekunder, så kunne man have klistret det fast i cyklen. Og så tage det på derude, hvor man er i fart. Han vælger så at gøre det modsat her og tage det på i skiftzonen. Ja, Makai ud af skiftzonen, inden Nakata rigtig er kommet ind. Og her har vi Nakata, kan ikke rigtig finde sin cykel. Det virker noget udtjekket af japaneren. Ja, også jeg kan sige, det er noget. Han har sådan noget specielt tape på benene der. Jeg ved ikke, det er noget, japanerne er begyndt på. Jeg tror, det er sådan noget, der støtter og holder musklerne lidt. Så de kunne blive mindre trætte, kan man sige, af de rystelser, der forekommer, ikke? Og nu er der også gang i den derinde med hektisk aktivitet. Ja, der ser vi, han laver nøjagtigt det samme med squash først. Ja, så kan vi se, at putte skoene op i kasserne. Det er sådan noget, man gør for at ligesom holde styr på skiftezonen og sørge for, at der ikke er nogen, der får en unfair fordel ved at have skoene stående langt tættere på deres cykel end andre, eller smider bort omkring, så andre kan komme til. Ja, vi så også, at Nakata faktisk havde sat langt mere, end han har fået af forspring på løbet. Det var faktisk sat, inden han kom ud af skiftezonen. Ja. Her har vi den første dansker, Simon Michael Jensen, foran Henrik Svare her på løbet. Simon faktisk i den forreste gruppe i lang tid under de 20 km løb, og her kan vi se, det er noget mere tjekket. Det er bare på hjelmen og så afsted. Ja, vi så slet ikke, han skubbede skoen af. Nej, og det har han gjort samtidig med hjelmen, ikke? Og det kan man sige, det er jo smart at gøre det sådan, ikke? Der handler det om også, der har man tid til at tænke igennem, hvad er det, jeg skal gøre for at optimere hver enkelt lille detalje. Og her er det så Henrik Svare. Han har lige lagt lidt at spise i sin hjelm. Der er også fuldstændig ro på ved ham. Ja. Og der er der også tit, altså hvis man kommer ind i skiftet og er meget febrilsk omkring, hvordan man skal, så er det tit, at det kan gale, at man lige fumler lidt med skoen og så videre. Ja, her kan vi se stillingen efter de 20 km løb. Mark Makai skiftede altså først. Samora var nummer 2 derude af skiftezonen foran Minarik, og så Gomas og så Nakata helt nede som nummer 5. Simon M. Jensen altså ind som nummer 15, 2.22 efter Makai og Henrik Svare, 2 minutter 50 sekunder efter. Og 2 minutter 50 sekunder, det er jo faktisk mindre end Henrik, han havde forventet, han ville tabe i løbet. Ja, det er helt klart, ikke? Man kan også se, at tiderne der er måske en lille smule langsomme, end du plejer at være. Det er både fordi ruten er hård, og fordi det er varmt, så løber de lidt langsommere. Henrik Svare har fået god fart i cyklen. Hvordan det går ham, kan I se om et lille øjeblik. Jeg deler væske ud til atleterne. Her er en anden god cykelrytter, der straks har kørt sig op gennem feltet. Nemlig Watson, Greg Watson fra USA. Han skiftede som nummer 6, men allerede på det her tidspunkt er han faktisk helt i front. Ja, altså han ligger også igen og ser jo god rytme, og jeg ved, at han er en stærk cykel også, fordi rigtig han gør. Ham og Henrik har mødt hinanden en del gange ved store stævner i USA, og de har tit en god dyst. Bagerst her har vi Makai, Mark Makai, der skiftede som den første og virkelig satsede på løbet, og foran ham er det spanieren Rodriguez. Der kan man så se Makai der, han har en helt anden stil på cyklen. Han træder meget lettere gear, og det virker ikke som om, der er det samme flow som hverken hos Watson eller Svare. Og der kan man så se, hvilken forskel det gør. Han er jo typisk en hurtig løber, og har så ikke så meget at give af på cyklen. Nej, Rodriguez skiftede faktisk ned som nummer 9 i en tid over et minut langsommere end Makai. Vi fik et kort glimt af Henrik Svare, og så her tilbage ved Watson, der faktisk er blevet overhalet af Rodriguez. Ja, nu er vi ude ved en af de helt store udfordringer på ruten, som er en meget, meget, meget stejl 500 meter lang bakke, der kommer ud ved omkring de der 15 km eller sådan noget lignende. Og det er klart, at de er helt nede på en lille klinge nu, og der bliver altså trådt igennem.
Og det er jo normalt ikke det, der er sjovt for en, for en duatlet. Det er bedre med en, en mere malende rytme. Jo, men det er afhængig af, hvilken type man er. Det er helt klart. Altså, jeg selv foretrækker de flade ruter. Jeg er også en stor gut, ikke? Så det kan jeg godt lide. Men tit og ofte så har duatlerkonger som tradition for at finde den største bakke i området, eller de stejleste bakker, og så komme over dem. Den er Henrik Svare kommet over. Vi så lige på speedometeren. Han var helt op på 70 km i timen. Og der er virkelig godt tråd i den der. Han træder den store mølle, som de siger i cykelsporten. Det må man sige. Når det går op, så går det jo også ned, ikke? Og så skal den bare fyres af. Men her, den førende nu i konkurrencen, Greg Watson. Han er igen gået forbi Rodriguez, som vi kan se hernede bagved. Kørt lige omkring 40 km. De er tilbage i målområdet for første gang. Og ja, han har fået et lille hul til Rodriguez. Men der skal jo også være en vis afstand i duatleren. Ja, det er klart. De skal ligge 10 meter efter hinanden, og det er simpelthen fordi, man holder fast i, både på langdistance, triatlon og duatlon, at det skal være en enkeltmandspræstation. Og så har man regler om, at vinderen skal ligge 10 meter efter hinanden. Og her er vi så med nogle af de øvrige, nummer 3 og 4, en tysker og en franskmand. Og så nede på femtepladsen, der har vi faktisk Henrik Svare. På det her tidspunkt, der er han ikke mere end 2 minutter og 40 sekunder efter de to førende, og han er top som nummer 5. Han skiftede som nummer 16, og på 40 km han kørte sig så langt frem. Det er jo det, ikke? Der kan man se allerede det, der giver taktikken på det. Det er også nu, kan man sige, at løbet kommer ind i den fase, hvor vi begynder at få skilt en lille flok ud. Og vi kan se, hvem er det, der begynder at være inde og byde lidt på medaljerne i dag. Og her går Henrik Svare forbi Alderbert, franskmanden, og så tyskeren Burr. Og det gør han altså meget, meget let, synes jeg. Ja, det ser bare godt ud, ikke? Han er stærk på cyklen, ikke? Og specielt også, når han har taget den rolige disposition på første turen, så har man altså mere power. Det er klart, at har man løbet sig nærmest ud på de første 20 km, så har man sgu ikke så meget skyde med. Og så er det virkelig, det viser sig herude. Men når det går så godt, så er der vel også en risiko for, at man kan blive overmodig? Ja, selvfølgelig. Man kan også komme til at køre for hårdt på cykling. Der venter stadigvæk 10 km løb bagefter, det skal man altså også lige have energi til. Og nu tror jeg, det er meget med for de enkelte der at finde deres flow, kan man sige. At de skal virkelig finde ind i den der rytme, hvor de ligger og fokuserer ind i sig selv. Fokuserer på, hvilket gear kører i nu, hvordan er mit trøje, hvor skal jeg hen om det hjørne der, og måske tage nogle tider for dem selv. Ja, det er Watson, vi har i billedet, fører altså konkurrencen lige nu. Vi så lige, han var nede og drikke lidt lige før, mens han kørte. Og her har vi den ind igennem målområdet for anden gang. Rodriguez er stadigvæk nummer 2. Han har tabt en hel del til Watson. Han er faktisk 2 minutter og 40 sekunder efter på det her tidspunkt. Ja, der kan man sige, der har Watson virkelig lagt afstand til. Og nu er Henrik helt oppe lige i hælene på Rodriguez. Det er utroligt flot kørt af Rodriguez, men Watson viser altså, at han er rigtig god på cyklen også. Men Henrik Svare her har altså kørt virkelig, virkelig stærkt. Lagt afstand til konkurrenterne bagude og er meget, meget tæt på andenpladsen her. 18 sekunder er der op her, hvor der er kørt 80 af de 120 km cykling. Man kan sige, det er også et spændende øjeblik nu. Hvad er det, der sker herefter, når de ligger så tæt på hinanden? Tid så ligger man sådan lidt og har en cyklisk kamp, kan man sige, og det er måske vigtigt for Henrik, at han kommer op og får rigtig kontakt med spanioleren og får en fornemmelse af, hallo, ham her kan jeg måske slå i dag. Ja, her har vi så Watson, og han er faktisk på vej ind mod skiftezonen igen. Der er kun ganske få meter tilbage af cyklingen. Der møder han Rodriguez. Watson har lige været op og vende ved sløjfen i Fredericia Midtby, placeret der Rodriguez. Desværre er Henrik Svare ikke lige i nakken af Rodriguez længere. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Her har vi Watson på vej ind. Der kan vi sige, at der tager han skoene, eller fødderne ud af skoene, allerede inden han kommer ind der. Det gør jo selvfølgelig også noget, man gør for lige at spare nogle sekunder, så man ikke står der i cykelsko inden midt i skiftezonen. Ja, han tager det meget stille og roligt ind her, Watson. Ja, det er klart. Han har været ude. Han har siddet 120 km i den samme position, så han er naturligvis nok lidt stiv i ryggen måske. Og nu er det altså, at benene de får sig en ordentlig forstrækkelse. Det kan man sige. Det er nok et af de hårdeste tidspunkter, kan man sige, på appen. Nu skal de lige pludselig til at løbe igen. Og det er klart, at der sidder selvfølgelig noget træthed også fra den første løbetur der. Og så har han lige været ude og køre en rigtig hård cykelrute med nogle meget stejle bakker, hvor han virkelig skal op og presse igen. Og så står der altså 10 km på programmet nu. Man fornemmer næsten, at benene de dier lidt over ham. Ja, det er klart. Altså, der opstår 10 flere gange i sådan en race, at man har sådan småkramper. Og det er jo selvfølgelig, fordi man kører på kanten, og kroppen er træt og udmattet. Og alligevel skal han igen 10 km løbe nu.
Ja, her får vi Watson ud på de afsluttende 10 km løb, som man kan se masser af tilskuere i Fredericia centrum. Det er blevet en tradition, at den første søndag i august, den bruger man på at se triathlon, har det været tidligere, i år er det duathlon. Men vi kan godt afsløre, at næste år bliver det triathlon igen, der bliver det VM i tri, og der er du jo selv blandt favoritterne, Torbjørn. Ja, det er jo helt klart. Nu har jeg jo vundet verdensmesterskabstitlen i år, og det bliver en endnu større præstation for mig at gøre det på hjemmebane næste år, så det er klart, det ligger meget, meget højt på min prioritetsliste. Det glæder vi os allerede nu meget til. Her er det Rodriguez, der er klar til skiftet. Han skal også bare have skoene på. Ja, nu skal til hele dagen. Så er der afsted her. Den kommer der, og yes. Så er det bare ud over. Der kan vi se, prøv at se, han er altså rimelig stegt i sine ben her. Det går bare. Nu skal han så nu ud og prøve at finde rytmen og se, hvad han har i benene. Men han ser altså rimelig brugt ud, det må man sige. Hvis man tog i forhold til Greg Watson, som løb rimelig pænt og fornuftigt, så er ham der en lidt anden stil. Ja, han er et godt stykke efter Watson Rodriguez her, men han har også igen lagt afstand til Henrik Svare. Henrik Svare var helt oppe i nakken af ham efter de 80 km. Men her er der altså over halvandet minut imellem de to, og Henrik han ser heller ikke helt ud til at være på toppen. Siger, hvad var skæv ud, spørger han lige der. Det virker lidt underligt, kan man sige, på hjemmebane. Ja, det er noget, man som regel lige skal vide, inden man stiller op. Ikke? Men nogle gange så bliver man lidt omtoget, når man er ude i konkurrence, og så er det ikke lige sikkert, at man lige har styr på det. Ej, nu skal der også få mig der. Kom så, Henrik. Og man kan sige, at han har halvanden minut op nu, og det er absolut ikke uopnåeligt for ham. Som sagt, på sådan 10 km der er der mange ting, der kan gå op og ned. De kan få kramper foran, og de kan gå helt kolde. Og man kan sige, at Svare har i hvert fald opbakningen fra tilskuernes side. Det har han. Han bliver simpelthen båret frem. Det er der ingen tvivl om, at Fredericias borgere og alle de andre tilskuere, der er kommet for at se stævne. Og det har du jo selv prøvet før. Det ja. Betyder ikke så lidt. Nej, det gør det ikke. Det er en fantastisk oplevelse. Specielt lige den strækning, han løber på nu, er der ude omkring de der afspæringer. Det er masser af tilskuere. Og det er ligesom så at komme ind i sådan en tunnel, kan man sige, hvor der bare bliver klappet og hæppet på begge sider, så man bliver skudt ud i den anden ende. Og nu skal han bare ud og finde sin rytme, og så se, om ikke han kan komme tæt på ham, Rodriguez der. Ja, førende efter cyklingen, det var Greg Watson. 4 timer, 17 minutter og 1 sekund har han brugt. 2 minutter og 25 sekunder efter Sergio Rodriguez fra Spanien, så Henrik Svare. 4.25 efter Watson, ham når han nok ikke, og så er han faktisk 2 minutter efter Rodriguez. På fjerdepladsen har vi Nico Højke Bereits fra Belgien, og han var altså omkring 1,5 minut efter danske Henrik Svare. Greg Watson i fin stil. Ja, yeah, det må man sige. Det ser godt ud, ikke? Han sørger for at hælde godt med væske ind, og her... Henrik står op, ja. Ja, det ser ikke så godt ud for Henrik Svare. Det går skridt tungt. Ja, det er noget tungere, det der, end vi så Watson løbe for et øjeblik siden. Han havde altså kun de her 1,5 minut til Højbergs. Det er klart, det er en lang dag, og nu begynder vi også at kunne se nogle forskelle her. Og her får vi Watson ind forbi målområdet igen efter de første 5 af de 10 km. Ja, hvis man sammenligner lidt med Svare, så kan man lidt sin forskel her. Det er helt klart, at han har stadigvæk, hvad skal man sige, spændstiden tilbage i musklerne og kan løbe en relativt normal teknik, hvor Henrik skridt er blevet meget korte. Så det er bare det syn på, at han er træt nu. Ja, her har vi netop Henrik på vej ned ad voldene i Fredericia. Men der bliver arbejdet godt for sagen, kan man sige. Han er fuldt koncentreret og arbejder for sagen. Her har vi forfølgeren til Henrik Svare, Højbergs fra Belgien. Det er jo sådan, at det store belgiske navn, Van Stelens, der er 6 dobbelt verdensmester i duathlon, han måtte melde fra her i ugen op til konkurrencen. Et stort tab for konkurrencen. Til gengæld har de gjort det hele meget mere åbent. Og her har vi så Svare på vej ud. 5 km mangler der. Han har sat omkring 40 sekunder til af det forspring, han havde til Højbergs her på den første omgang. Så hvis ikke Svare han får mere tempo på nu, så bliver det her meget, meget tæt. Man kan sige, han har stadigvæk 1:20, og nu må vi se, om ikke han kan holde den. Her har vi Højbergs, og det går da bedre end Svare, men jeg synes alligevel ikke, det ser helt fantastisk ud. Nej, men det gør det aldrig på det her tidspunkt i race. De har været i gang i mange timer nu, og man er altså træt. Og tit så er det sådan en overlevelseskamp, man er ude i. Det er jo det, der også er fascinerende med de her lange race. Det er jo, at til sidst så bliver det jo både en kamp mod dig selv, men samtidig skal du også forholde dig til at kunne konkurrere. Man kan sige, hvis man ser 10 km løb, så har de jo faktisk god energi hele vejen, og der er det mere noget med at rykke på det rigtige tidspunkt og sådan noget. Og her er det altså bare en kamp på vilje. Ja, der så vi Højbergs. Her har vi Henrik Svare.
og vi er endda rigtig tæt på ham. Jeg synes, fødderne lyder lidt tunge, det klasker lidt. Klamper lidt, ja. Men det er omvendt meget typisk at se i både duatleren og triatleren, at det er sådan, det går. Fakta er desværre, at Højbjerg stadigvæk haler ind. Der mangler 3 kilometer for Henrik Svare. Ham her, han er på vej i mål. Det er Greg Watson. Ham var der ingen, der kunne true under løbet. Stars and Stripes får han i hænderne. Det gælder de sidste 50 meter op mod mål. Det store smil på læben. Og stræk bare armene i vejret, som der står her. Duathlon verdensmester i Fredericia 2004 på den lange distance. Greg Watson fra USA. Totalt urørlig var han, lige fra han satte sig på cyklen, kørte i front, fik et godt forspring, og altså vinder. Ude på ruten, Højbjergs har fået øjenkontakt nu med Henrik Svare. Ja, nu kan man sige, at det er et helt klart afgørende moment for de to, ikke? Nu kører der en cyklisk kamp om, om han får lov til at komme op, Højbjergs, om Henrik har mere at skyde med i benene. Og det er klart, det er virkelig noget, som er sådan en kamp, der foregår mellem de to. Og det er så spørgsmålet nu, om Henrik kan tage lige det gear op og få nogle længere skridt på og virkelig ofre sig. Men altså, hvert et skridt går ud på det der tidspunkt, og det er altså, det er sejt. De meldinger, han får ude på ruten fra de danske holdledere og hjælpere, hvor meget kan han egentlig bruge dem til? Er der noget at skyde med? Her ser vi, han går helt i stå, Henrik Svare, ja. Lige hvor han skal have noget at drikke. Nu kan man sige, nu er det tit, man gør det rent psykologisk, at man kun kigger frem, så det er måske okay, at han gør det. Men vi får jo altså meldinger tilbage. Det er klart, at det foregår via radiokontakt, så han får dem lidt forsinket. Men jeg er helt sikker på, at Henrik har godt vidst, at han kom Højbjergs der. Og der smutter han så men desværre altså, forbi. Ja. Der er altså ikke ret langt igen. Vi kan se ud til Danmarks Gade, der er en kilometer igen på det her tidspunkt. Men Henrik Svare her, han er helt færdig. Gjort det så flot. Nummer 16 efter cyklingen var han, efter løbet, og efter cyklingen var han nummer 3. Ham her kom ind som nummer 4 efter cyklingen, og han løber med sit landsflag. Det betyder, at Belgien trods Van Stelens fravær alligevel får en medalje. Højbjerg, Nico Højbjerg på vej ind til en bronzemedalje. Sølvmedaljen gik til Rodriguez, der var lige så urørlig som Watson var i front. Men her er Højbjerg ind som nummer 3, og han tager altså bronzemedaljen i dag. Henrik Svare kæmper. Det må man sige. Ja, det er også et flot race af ham. Han har gjort det godt. Det har han. Og helt naturligt stor bifald til ham. En flot, flot konkurrence af efterhånden 39-årige Henrik Svare. En sand veteran, det er han. Han er med i en menneske. Eller for dengang jeg startede, det er helt tilbage i 91, hvor jeg var en 15-årig knæk. Der var han med i min klub derude, og der var han også med, så han er en slider. Det bliver desværre kun til en fjerde plads, men en flot, flot fjerde plads til Henrik Svare. Og jeg kan vel sige over stregen, og han er helt færdig, Henrik Svare. Sådan er det dog. Her er de nøgne facts. Greg Watson, altså verdensmester i tiden 4 timer, 56 minutter og 8 sekunder. Nummer 2, Sergio Rodriguez fra Spanien foran Nico Højbjerg fra Belgien. 4 altså danske Henrik Svare, og så kom endnu belgier Koen Maris ind som nummer 5. På 7. pladsen finder vi den anden bedste dansker i dag, Simon M. Jensen. Og så kom Henrik Antonsen ind på en flot 15. plads. Congratulations. A great win. How do you feel? Oh, I'm very tired. It's a very long distance for me, and I tried to stay steady on the first run, and on the bike I pushed it hard on the second lap, and tried to hold the distance, and I wasn't sure I'd be able to hold it together for the second run, but it was a hot day, but I was able to hold it. I'm very happy. You managed to have a bronze medal. How was the last lap? Tell me about it. The last lap, it was for me terrible. I started the third run as fourth, and I thought that I was fourth. I didn't know that I'd take the third one. I don't know who it is. It was black for my eyes. And here at the last corner, my coach gave me the flag. And I don't. I said, yes, I'm fourth. But then in the last line, they told me I'm third. I'm no worth it. Didn't you see that you were passing Henrik Svare out there? I don't see him passing.
It was black for my eyes. I'm totally lost. I'm dead. Ja, helt død var han ikke Højbergs. Til gengæld måtte Henrik svare en tur i førstehjælpsteltet for at få lidt væske, da han kom i mål. Du må stå stille derude simpelthen for at drikke. Er du ved at gå helt i stå, eller hvad sker der? Ja, det er jeg. Det må jeg desværre indrømme. Jeg på et tidspunkt, der var simpelthen så langt hjem, da der mangler mig. Det er ligesom om, når der bare mangler 2 kilometer, så nogle gange, så bilder man sig selv, man er der. Men man er der jo ikke, før man har krydset målstregen. Og jeg kunne begynde at få det kuldegysninger også. Og jeg kunne bare mærke, hvordan jeg gik sivet af mig. Jeg var faktisk sulten, da jeg gik ud på sidste løbetur. Jeg skulle nok have spist en enkelt energibar på cyklen. Registrerer du, at belgieren løber forbi dig? Ja, altså det gør jeg jo. Jeg håbede jo sådan set, at... Stars and Stripes glider til tops over Fredericia, ny verdensmester i duathlon på den lange distance. Det blev ham her, Greg Watson fra USA. Og med ham i billedet, der er det Torbjørn Simballe og Jens Hansen, der siger tak for nu.